I dag der vil jeg lige vise, hvordan jeg hyggede med min pande. Og Speedy, vi lægger lidt med en video. Speedy. Kom. Jeg tror, det bliver ud på gruset. Okay, pauser lige videoen, indtil jeg får styr på det. Nu har jeg fået lidt mere styr på hende i hvert fald. Og jeg tænkte, jeg ville gøre min have. Så jeg går lige bare nu. Hun er her ved siden af mig. Men det går lige lidt hurtigt, når vi skal igennem her, fordi der er ikke små plads. Så, og hun elsker at være her i haven. Jeg tænkte lige, at jeg ville stille kameraet herovre. Så jeg ved ikke, hvor meget I kan se. Men nu vil jeg i hvert fald bare lege lidt med det. Hun er lidt frisk i dag. Jeg vil prøve at se, om hun stadigvæk kunne neje. Der er godbidder her. Ja. Okay, hun gider ikke. Det er svært med. Men det er også fordi, jeg har græs. Så det er lidt svært. Ja. Jeg ved ikke, hvor hyggeligt det er at lege med en hest, der er så gammel, som han kan noget. Men det er alligevel meget hyggeligt bare lige at få rundt på den her have. Min far han bliver også glad, fordi så får vi slået græsset. Gør man nu gør. Hvis der er nogen, der gerne ved, hvor gammel den er, så er der ingen, der ved det. Fordi dengang hun blev født, der lavede de ikke pas og sådan noget. Så i passet, der står der bare en dato, hvor de har kigget på hendes tænder. Og det kan man ikke gå ud fra. Og så vidt min mor husker, så der hvor de har skrevet, at hun er blevet født. Det er der, hvor hun fik føl. Så det passer i hvert fald ikke. Jeg vil lige løbe lidt med hende. Jeg vil lige se, om hun har benene. Jeg håber, I kan høre mig. Hun har lidt med bagbenene. Og det ved jeg ikke, om I kunne se på kameraet. Jeg ved heller ikke, om I hele tiden kan se mig og høre mig. Jeg prøver at snakke højt og tydeligt. Jeg tror, det var det her bagben, hun i hvert fald bare ikke gad at løfte. Det var meget ondt på hende. Ja. Og jeg prøvede at løfte det, fordi jeg troede bare, hun drillede, men hun var helt ved at falde sådan ned. Så jeg satte det bare ned hurtigt. Ej, mor, det forstyrrer. Jeg laver video. Okay. Hvor længe har du... Nej, jeg kunne ikke komme her til en stund. Så snakker du til. Jeg snakker med mig selv og til min video. Det er undskyld. Nå, hun ødelægger lige det hele. Mor, hun har ondt i bagbenet. Ægte? Ja. Helt ægte. Jeg prøvede at løfte det om, for jeg troede bare, hun drillede, men hun var helt ved at falde. Nå, det gør hun nogle gange, så ligger hun så næsten helt ved. Hvad er det der? Det så højt op. Ja, det, hun kan godt lige være lidt stivbenet. Men han er også... Jeg har lige taget en snack med til hende, så står I bare her om og gå her. Men også da vi løb. Ja. Men hun er jo lidt gammel med sin gamle ben. Jeg prøvede lige at løbe, bare for at se, om der var noget, eller om hun... Hun er lidt stivbenet. Nogle gange så kan hun godt lige klikke ned i knæene, altså når man løfter benene. Ja, præcis. Det var lige præcis det, hun gjorde. Ja. Altså, jeg synes, det var så dygtigt. Hvad må jeg lave med hende? Jamen, er der ikke noget, du synes, vi skal gøre? Vi går en tur. Jeg har lige taget en spand høg med til hende. Nå. Jeg troede, I stod deromme. Nej, det var bare lidt nemmere at gøre herom, synes jeg. Jeg lader bare som om, at jeg har min hesteverden, hvor min YouTube-kanal Hesteverden noget. Så. Nu tror jeg, at vi vil gå en tur. Hvad synes du, Speedy? Hun synes bare, hun skal have græs. Ja, det er lidt svært at tage beslutninger med hende, når der er græs her. Men
tror, jeg har fået hende overtalt nu. Så nu går vi og går og videoen. Jeg tror måske, den bliver lidt lang, når vi også går en tur. Jeg ved ikke, om det er mega kedeligt at se mig filme, fordi at det går ondt på dig. Kom, vi skynder os. Ja. Ja. Så nu vil jeg egentlig gå en tur med Speedy. Og så ved jeg ikke lige, hvad jeg vil derefter. Om jeg bare smider hende på fold, eller hvad jeg gør. Om jeg lige leger lidt mere med hende i haven, eller om hun bare får sig græs i haven, det ved jeg egentlig ikke. Ja, det er allerede hårdt skat, men det er faktisk godt, for at jeg lige kommer ud og får strukket benene lidt en gang imellem. På falden, der går de kun, når der ikke er mere græs, der hvor de står. Så ja, vi vil bare gå. Jeg tænker, vi tænker, at vi skal stoppe her. Jeg tror bare, vi vender om nu. Vi er ikke kommet ud af vores egen grund. Kom, Speedy. Så det er det her trick. Man sparker hende ikke i hovedet. Så bare lige foden ind under munden. Jeg beklager, hvis det bliver en lidt rystet video over, at jeg overhovedet ikke kan se mig. Nu filmer jeg lige. Men det er fordi, at jeg filmer på min telefon, og der kan ligesom ikke vende kameraet. Så når jeg skal filme mig selv, så skal jeg vende telefonen, og så kan jeg ikke se, hvad jeg filmer. Ja. Så det er lidt bøvlet. Speedy er altså her. Okay. Det er godt. Jeg går egentlig bare rigtig langt hen, fordi så skal hun ikke gå så meget i grus, for det gør rigtig ondt. Her er der lige sådan en lille sti, så man kan gå igennem, uden hun får alt muligt grus i hovene. Jeg ved ikke, om I kan høre mig. Det var det, jeg prøvede at sige. Hvis det er for mørkt på kameraet, så prøver jeg lige at redigere det lysere, når det er jeg redigerer. Hvis det er, jeg kan det. Men det er bare, når jeg filmer, så sætter man mørkt ud. Og min mor bliver ved med at tro, at jeg snakker til hende. Kom. Jeppe. Ja. Det er fint. Nå. Er du lige lidt med dig selv, Speedy? Ja, mor. Hvad har du at sige til min blog? Hvad vil du sige, mor? I er seje. Det var godt. Jeg filmer dig lige nu, mor. Med min døllemave. Speedy, du har en meget... Er det rart at have sådan en stram snor? Du ryger min arm af, Speedy. Mad, siger han. Der er lige bare, om jeg bliver revet i hovedet. Jeg skal bare have min mad. Jeg har klippet hendes hale, mor. Jeg ved ikke, om den blev for kort. Nej, det skal nok bruge igen. Men du mangler lidt, kan du se det? Hvad mener du? Når du kommer om, skal du lige tage fat i den igen. Den har sådan nogle små tjavs, eller noget. Hej, nu sidder jeg faktisk lige her et par dage efter. Og jeg er der bare et skønt. Men det gør jeg simpelthen. Jeg er i gang med at redigere videoerne, så ja. Så har jeg fundet ud af, at den har slettet hele sidste klip. Så. Og det var også en del af min outro. Så ja, det er jo ikke så godt. Så jeg vil egentlig bare lige lave en outro her et par dage efter, så det er lidt mærkeligt, at jeg skulle lave en outro. Så jeg vil bare sige, at jeg håber, at det var en god video, og at I nåede at se den, og at I vil se mine andre videoer. Nu var det jo min første video, så jeg ved jo heller ikke rigtig, hvad det man siger, og hvordan man gør, og jeg skal jo nok også blive lidt bedre til at filme, og jeg filmer jo bare med min telefon. Så ja. Jeg har lige spist, så jeg har med i hele fjeset. Jeg ser ikke særlig køn ud. Ja. Men så skal man jo også se. Ja. Det igen, det blev helt rystet der, men det er mig. Jeg vil bare sige, at jeg håber, I synes, det var en god video, og husk at like og subscribe.
Det der var ikke. Vi prøver lige igen. Husk like og subscribe.